Det er vinter, og der er rigtig, rigtig mange, der bliver forkølet, får influenza, halsbetændelse, ondt i halsen og alt muligt andet. Du skal selvfølgelig gå til læge, hvis du er i tvivl om, at du fejler. Men du kan også gå direkte ud i køkkenskabet og se, om du kan få lidt støtteterapi derfra. Og en af de ting, der bare har virket og virker og virker og virker, det er luftvejscocktail. Og den vil jeg gerne beskrive her. Det er faktisk bare så sovesimpelt. Find din ingefær ude i skabet. Skær nogle store gardine skiver af den. Bare ned i et glas. Og prøv at se, hvor dovent du kan gøre det her. Er det hvidløg? Du prøver ikke at tage skaller og alt muligt af, men skær det lige op. Fordi at de aktive stoffer, de bliver gjort tilgængelige, når man lige skærer i hvidløg. Bum. Og hvis man er en held, så tager man rigtig meget hvidløg i. Så har man et løg. Det her, det er et rødløg. Det var, hvad jeg lige havde i mit eget køkkenskab. Ned i nogle skiver igen, skær det op for, at de eteriske stoffer, de eteriske olier, de kommer ud. Bummelum. Og man er jo tit træt og sløj og har det rigtig ubehageligt, når man står og laver den her. Så det skal bare være rigtig nemt. Hvis du nu har noget timian ude i haven, og vil at mærke, at naboens hund ikke har tisset på det, så tag også det med, fordi der er en masse desinficerende stoffer i. Det havde jeg ikke. Min timian er i dagens anledning gået ud, men så er der salvie. Den har jeg der ingen, der har tisset på, og den indeholder ligesom timian thymol. Og thymol er det aktive stof. Og det, der er fordelen med den her blanding, det er, at den skal gå ned og virke sådan lokalt desinficerende på svælget. Og når den gør det, så kan den være med til at måske at hindre, at virus spreder sig ind i resten af kroppen, så du får en gardin forkølelse og en gardin influenza. Så det er altså en luftvejscocktail, man skal tage lige så snart man mærker de første symptomer. Jeg vil så bare også gerne lige sige, at har du halsbetændelse, eller der er mistanke derom, eller der skulle være en lungebetændelse, jamen så skal du afsted til lægen. Fordi penicillin er kommet for at blive, det skal bruges til at undgå, at de her bakterier og deres affaldsstoffer kan få lov til at sprede sig rundt i hele kroppen. God bedring.